magtanvendelse, der lærer vi at agere over for en borger, der eventuelt er aggressiv. Man bruger rigtig meget sin tale derinde også, til at man kan få løst situationen på en anden måde, end at bruge magt. Magtanvendelsesrummet, det er med en blød måtte, så ikke man falder og slår sig. Og så er der vinduer hele vejen rundt om, så der kan stå en masse mennesker og kigge på en, mens man øver sig i at anvende selvforsvar eller magtanvendelse. Og der er vinduer rundt om, fordi man skal lære, hvordan det er at blive kigget på, og man skal lære at håndtere, at nogen de har en mening og en holdning til det, man gør. Der er jo nogen, der vil politiet ondt, og vi skal også kunne forsvare os selv, og det er ikke kun ved brug af pistol eller stav og peber og sådan noget, som vi selvfølgelig også bliver undervist i. Men også, hvordan man ligesom, ja, forsvarer sig selv, hvis man bliver angrebet, og på bedst måde får skabt afstand til personen, fordi at det skal jo helst ikke udvikles til, at det bliver en ren boksekamp eller noget, fordi det handler om at passe på sig selv. Der er forskellige greb, hvor man kan tage en person i, og så kan personen ikke slå dig længere. Der er en smule skydning ind over magtanvendelse, men ikke andet end, hvordan du betjener pistolen. Så kommer der stav ind over magtanvendelse, og det er også der, vi lærer at bruge peber. Og når der kommer nye midler, så lærer vi sikkert også dem i magtanvendelse. Men som udgangspunkt, så er det det, man bruger hænderne til. Noget af det, vi bliver undervist i, det drager inspiration fra noget forskelligt kampsport. Men det er ikke decideret, fordi at herinde der lærer vi lige præcis MMA, eller jiu-jitsu, eller judo, eller taekwondo, eller hvad man nu ellers skal finde på. Der bliver nok draget inspiration på lidt forskellige ting, og flere af vores undervisere har også erfaring med kampsport. Meget erfaring har nogle af dem endda. Du lærer, hvilke situationer at du skal bruge det, og andre, hvor man burde lade være. Du lærer ligesom dit eget temperament, hvis du ligger og slås med en, der ikke vil det, som man synes, han skal. Hvornår man selv synes, at grænsen er nået til, at man vil tage andre midler i brug. Det er jo lidt forskelligt fra person til person. Til en start var det svært at stå inde i magtanvendelseslokalet, fordi man skulle holde koncentrationen på undervisningen. Men jeg synes faktisk ikke, jeg er påvirket af det længere. Jeg mærker ikke, at der står nogen og kigger på mig. Så man må sige, at de har virket efter formålet.